Men deres texture er ret fed. Når de er ved at... Ja, når man sådan drikker... KUNNE! Halløj, og velkommen til endnu mere om Minecraft. Jeg håber, det er noget, I ja, har lyst til at se. Jeg har ikke lige set kommentaren fra sidste video, fordi det her det er optaget før den anden video kom ud. Fordi vi optog den lidt inden, før første afsnit skulle ligesom kunne komme ud, som folk kunne gøre sig klar. Ja, så ja, det er simpelthen det første afsnit. Hvad fanden snakker jeg om? Det første afsnit, det, jeg har ikke set af kommentarerne nu, men jeg håber, I godt kan lide det. For jeg synes, jeg hygger mig virkelig. Jeg er begyndt at bygge lidt. Ikke så flot som Nufi. Jeg har, altså, jeg er med i Pondus to gange. Det er så ikke Pondus. Men der har jeg sådan fuld tutorials, når jeg skulle bygge. Det gør jeg ikke den her gang. Jeg prøver sådan at prøve mig det frem, og så går det bliver pissegrimt. Men jeg har noget med, at der skal være en indgang her. Så går ind nu, så er der ingenting. Det går lige. Nej, der skal jeg ikke pøkke lys op. Det her, det skal man måske arbejde lidt på. Men så skal man sådan gå rundt her, og så skal der være noget vindue her også. Og så må jeg sådan finde ud af resten lidt hen ad vejen. Jeg ved ikke præcis, hvordan det kommer ud til at se ud. Igen, det er sådan, jeg tager det lidt på gefylen, tror jeg. Og så må jeg se. Og så hvis det bliver grimt, så laver jeg noget om. Hvis det bliver pænt, så lader det være. Men siden sidst, enchanting table, det nåede jeg lige at sætte sidst. Jeg har fået jo lavet nogle bookshelves, og enchanting lidt har lidt lapis der. Jeg har lavet en FK fiskefarm, fordi dem har jeg lavet på video før, og der er ingen grund til at lave dem. Den er blevet lidt nemmere nu, før jeg skulle bruge sådan et hvad hedder sådan en? En trapdoor, det behøver man ikke nu. Den står helt derude, og så kan man ramme noteblok, og så, ja, så står man der og fisker jo ind ned, får lidt XP. Men den er faktisk pænt ligegyldig nu, den der. Fordi i dette afsnit, der har jeg, går jeg sammen med Nufi og Isco. Og vi bygger simpelthen en guldfarm. Guld slash XP farm i Nether. Og vi ved godt alle sammen, at Nether det kommer til at reset på et eller andet tidspunkt, når der kommer en ny update. Så ja, så har vi i hvert fald noget XP farm indtil da, som vi kan bruge i dag. Så det kommer vi til at se lidt i den her video. Noget andet jeg også lige skal nævne, det er... ikke noget af det, jeg vil nævne, men jeg ser, altså, planen er, at jeg ligesom skal have, ja, bygge et hus, og så alt græs, det skal være, altså, det hele skal være græs, så det bliver pænt, det er sådan en dejlig grøn farve, og der spawner ikke noget i det her biome, på grund af det, det der mushroom, hvad det nu hedder, så det hele skal være græs, det kommer jeg til at gøre sammen med Nufi, og det bliver også off-cam, fordi, hvem fanden gider sidde og se på, jeg laver alt mycelium om til græs, så håber jeg sådan, at de andre vil hjælpe lidt, at vi kan lave sådan hele øen op til græs på et tidspunkt. Men lige til at starte med, at kommer mig nu, vi bare til at gøre det her. Så jeg kan have noget pænt grønt græs, simpelthen. Fordi det her, det ser sgu lidt grimt ud. Men det er meget rart at være, fordi ja, man skal vi kan bekymre for mobs og sådan noget. Så, yes. Men lad os komme videre til Lost Video. Ja, og netop bliver også misat, men vi beslutter at gøre det alligevel. Der er bare ikke, der er ikke nogen måde for mig at få XP på, ellers synes jeg. Nå, okay. Jeg joiner lige om lidt. Jeg skal lige enchante lidt. Ja. Jeg har fået en mendingbog. What? Min fiskefarm. Du er fucking heldig. Og en onbreaking-bog og en feather falling 4-bog. Du er fucking heldig. Jeg er simpelthen så heldig faktisk. Jeg smider sgu mending på en pickaxe, det gør jeg altså. Det er også det, man kommer til at bruge mest af det, ikke? Jo. Så det, man skal gøre den til efficiency 5 også. Nej, koste for mig. Det har jeg ikke. Det kan du slet ikke. 28 levels. Mange 3 levels. Det må vi lige senere. Okay, så jeg kan gå ind i Anders portal, eller hvad? Skal vi også... Nå! Og så bare gå den modsatte vej af den hen mod, gå hen mod Anders' portal. Ja, det er Anders' portal, det er mod Anders' portal. Så modsat... Der er kun det, en anden portal. Så det er den her vej. Ja, du skal bare følge Y-kanal 4. Og der er ingen måde for at redde sig selv på? Nej, det er ikke engang. Jeg vil så finde nogle slime blocks, det har jeg bare ikke så mange af. Og så må jeg dø. Bare jeg får min mending pickaxe med, når jeg dør, så er det fint. Ja. Du kan tage en lavaspand, og så kan du gribe dig selv, hvis du falder ned, og så begynder du at tage lavaen væk igen og håbe på, at du ikke dør. Ja, det er så... Det tager ikke så meget. Nej. Okay. Men så kan du have mistet. Ja, det er også det. Så vil jeg sgu hellere tage en død. Okay, hvad... Hvad skal jeg gøre? Du skal lige få tilsendt videoen, så du kan se den samtidig med os, tror jeg. Ja, jeg går bare i gang med at lave den, altså yderringen. Ja, skulle det ikke lave sådan noget? Kan du hjælpe det? Yderring, jo. Jo, jeg ved ikke lige helt, hvad man gør, men det...
Kan det være en ring rundt om? Ja, men ja. Jeg tror nu, vi har et bestemt tidspunkt, hvor du kan se, hvad du skal gøre. Tror du bange på, at man falder ned her, når man skal hoppe over? Skal man parkour over det? Må jeg godt lige, gøre sådan der? Ja, ja. Og lige sådan ikke... Nej, du skal parkour. Nej, det skal jeg fam ikke. Det er ork, det giver sgu ikke lige dø af sådan noget. Det er ambient noises, der kommer engang imellem. Det er super nøgen. Ja, det er pænt nøgen det her. Man skal tage derude hele tiden. Ud mod hinanden. Ja. Jeg tror overhovedet ikke. Altså bare 1-1-1 hele tiden, den sidste. Jeg har 3 2'er. Det har jeg også. Så er det bare 1'er. Så har jeg 2 1'er, og så har du... Jeg har ikke nogen 1'er endnu. Nå nej, så det er 1'er. Jeg har 2 1'er. Så 1 og... 1 og 1. Sådan. Ja, det må det være, ikke? Jo. Jeg håber lige, vi satser lige på, at det ikke lige pludselig lægger, og jeg bare falder ud. Fordi... Jeg løber lidt meget op til. Ja, ja, jeg sprinter også på. Jeg er sved i fingre, det er ikke godt. Åh. Oh. Kunne vi lige rykke jer? En lille sweat. Ja, jeg er fucking sweat, mand. Ja, du skubber bare de der pigments ned. Bare uden at trykke på. Ja, ja. Jeg kan heldigvis følge. Jeg kan følge. Åh, oh, nej. Det... Er der en, der har en bue? Nope. Jeg har ikke med. Ja, det er GG. Jeg skal ned. Ah! Den fik den går ned endnu. Den går ned endnu. Jeg jamen den kommer op igen. Jeg skal ned. Jeg har du har masser i din fiskeform. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Jeg går hjem og laver en bue. Jeg gør også lige min finger. Åh. Oh! Oh, det er stressende. Og det nedere end det her. jeg laver. Ja, det er derfor, jeg overvejede, om vi ikke skulle bygge taget til at starte med. Nej! Nu er fint. Kristine, nej. Fuck you, bitch. Hvad det... Er det den, der har flame, unbreaking, power, infinity og punch? Hvad? Det er en boot of full durability. Nå, Den ligger i min keys, hvor mit... Den ligger der, øverst til kist til venstre, tror jeg. Aha, Nufi-dræberen. Okay. Nederst til kist til venstre. Nufi-dræberen, lige præcis. Okay. What? De skubber hinanden ud, pigmentsene. Ej, jeg mangler et blad. Altså, jeg har et Oakley, men det bare synes så dumt ud. Altså, nu kan jeg så spørge, kommer man til at se noget her, vel? Nå, der. Og hov, du har alle pilene, du har ikke mening. Jeg har pile. Okay. Og det kunne man egentlig godt gøre. Nå! Bygge den op over samtidig. Det er jo egentlig meget smart. Det er faktisk 200 IQ, det der I skal. Big brain. Kalder den bare, jeg får min første døde i dag, jamen, fordi min hånd den er så svedig, den kommer, den slipper. På crouch. Kønne, det ville sgu da også være rart for dig at få din første død, så du ikke skal være sådan tryhard. Ja. Ja, yeah, det er rigtigt. Det ville være rart for os andre. Ja. Så slipper vi for at kønne tryhard, og så kan vi bare dræbe ham og få hans hoved og alt muligt. Ja, det er rigtig nok. Der er sådan 4 stack, eller sådan, ja, stapel med cobblestone i en hotbar. Og der er ikke nogen, jo, der er en af dem, der har 64, så er der en med 32, en med 47 og en med 61. Jeg har sådan tilfældig hver gang. Der er ikke noget system ved det overhovedet. Pigman, lad være med at skubbe mig! Der er sådan en baby Pigman, der får vejret ned stigen. Nå! Fuck, den skyder bare lige så siden ned. Farvel. Jeg var godt lige, da du flygtede fra Garsten der, Kønne, da det var ikke engang, det var ikke engang noget med sådan hoppe ned og stigen, og så gribe den lidt senere. Det var sådan hele vejen ned. Hele vejen ned. Jeg tænkte mig, at der ikke var alle de her pigmen der, hvor jeg skal bygge. Man skal se en pigmen rundt, og så tænker jeg, nå, der ryger nu, så er det bare en pigmen. Wow. Siger du lige en gris? Ser du en smuk gris nu? Ind og ringe og ud og ringe, der skal der sådan fyldes helt med cobblestone. Jeg ved ikke, om det skal være cobblestone netterværk, det er en af det. Det skal bare være cobblestone. Det er fint nok.
Okay. Jeg tror, det er det, jeg mener. Skal vi have gjort det samme med bladet på øverste niveau. Men det ser sygt nok ud, når man kommer op. Altså, når man er på vej op. Ja. Det ligner sådan en rum. Ligner rumskin. Jeg var ikke ved at falde ned. Du var jeg tænkte, enten kort ud, og så var klæder du af skin. Jeg blev lidt skuffet, hvis nu, hvis jeg kunne ikke dør. Altså, jeg synes, der er et had mod mig lige nu. Jeg vil ikke lige... Nej. Nej? Okay. Der er ikke gribt, at de mangler dø. Ja. Nuffy? Mm? Tror du, Nuffy-dræberen virker på kønne? Hallo? Ja. Jeg tror, den virker bedre der. Ja, okay. Og en Enderman, der har spurgt op. Ja, det så du godt. Hvad? Jeg er lidt bange for at kigge på. Åh, nej. Jeg vil gerne dræbe den, men jeg tør ikke. Jesus Christ, lad være med at kramme mig. Ja, men de vil meget gerne. Jeg vil ikke lige... Hallo? Men Jesus Christ, hvis du lytter med, så må du selvfølgelig gerne kramme. Jesus, just subscribe to your YouTube channel. What? For jeg har stadig en mange. Der er virkelig mange. Virkelig, virkelig, virkelig mange pigments nu. Ja, yeah, det er også meningen. Mm? Der skal ned og mines. Oh my god, hvorfor har du ikke betalt os lidt før, så havde vi lade være med at lave det her. Derfor. Men det er rigtig nok, det en iron farm først har måske været. Ej, så meget er det heller ikke. Det kan det. Hvis vi er tre mennesker, der bare giver alt vores iron. Hvor mange så... skal vi have? Jeg tror, det er 24 i hver. Men ham der, han har kun én jo. Mit cobblestone. Jeg tror ikke engang, jeg har nok livs til det her. Jeg har masser af cobblestone stadig, tror jeg. Jeg kommer over. Jeg har 3 shears på livs, og jeg har ikke nok. Jeg samler alt vores jern, og finder nogle name tags. Så må se, hvor meget vi har, jeg går godt med. Så er jeg på vej. Kan jeg ikke bare tage, jeg tager bare med, som de ikke er kogt. Hvad fanden, smeltet. Du er kogt. Ja, jeg er rigtig kogt. Og så tager vi lige nogle ovne med, så kan de så og køre lidt mere. Ja, det har masser af kul. Når man bare kommer sejlen ind. Vores træ der nu, det er paradisets træ, hold kæft, det er flot. Ja, det er kæmpe stort. Åh, det er grimt. Altså, der kunne man også godt hugge en masse livs fra, vil jeg sige. Nej, yep. Nej, vi skal have fundet på nogle gode navne. Ja, vred pigman 1, 2, 3. Nej. Yes. Ja, nej. Kønne, vi har været i gang med det her noget tid. Herman, han skal hedde Herman. Der er Herman. I skulle okay. Komme med et godt navn. Preben. Preben er... Og et andet godt navn. Nu skal I sgu også vælge. I skal... Jeg behøver ikke vælge det. Jo, I skal. Vi kommer ikke videre, før du valgte navn. Nå, så står vi bare her. Okay. Kurt. Ja, Kurt er et meget godt navn. Jamen, I skal... Nu, det sidste navn... Jamen, I skal... Sig nu bare et gammeldags navn, mand. Sig et godt navn. Okay, gammeldags navne. Du har selv lige sagt, du kommer ikke til at se det navn. Vi skal have en, Asker. Asker. Jeg synes overhovedet ikke, det passer ind. Nej, det er godt ikke, men nu er Isko valgt. Det var det første, der kommer. Ja. Wow. Så kreativ er du, at du skal til at søge på gamle danske navn. Okay. Så skal vi have en pigman over. Åh, oh, hej. Det bliver dig. Jeg sætter ham her. Jeg vil ikke. Jeg er vel med til kidnapningen. Jamen, det er for sent. Ja, det er bare Asger, så... Nå, okay, det er han ligegyldig. Ham kan vi ikke lide alligevel. Så skal vi bare være en af de tre andre. Vi har fanget Asger. Sådan, hvis vi nu bliver angrebet. Ja. Stående virkelig meget på Isko her. Ja, det gør jeg ikke. Fik du vognen? Nice. Ja. Så kom lige ind på cobblestone. Du kunne gøre tre gange med det der. Det kan jeg ikke, om jeg kan overskue. Fuck mange herovre, mand. Ja, lad os gå herover, der er sindssygt mange. Hvorfor? Nej! Kønne! Altså, jeg har lyst til at hoppe, bare lige paf. Hvis du kan klikke i Minecraft, så får du det. Det ved jeg faktisk ikke. Vent. Nå, men det bliver ham her. Så ja, vi... Nej! Han er ikke frivillig mere. Altså, jeg har et crafting table, hvis jeg har jern på jer. Røg dig det. Får du tændt lige med ham? Han ramte oven i minecarten, som vi havde røgnet.
Kom så, kønne. Vis du ved det. Hej. Nu, Isko. Den er spændt op til lige her. Åh, Isko. Prøv at tænke på, hvis du kom til at fyre den af, og så den missede kønne, men... Røg over. Ramme begge med den. Stod vi alle. Kan jeg lave en vogn mere? Åh, oh. Det var... Okay, okay. Åh, det lød som om den blev slået eller et eller andet. Ja, yeah. Oh my fucking god. Fordi ham det her vil vist gerne. Ja. Men du kunne ikke lave crafting table. Nej, det var ikke. Jeg spiller lille kostbar nu, du må lige gøre ting selv ellers. Kan lade være ham der? Ha! Stop! Stop, stop, stop. Sæt Minecraft. Ham stop! Der, kan. Nå, så vent, du slog. Have a good time. Ja, og så hoppede den derop. Farvel. Han gik ned. Very nice. Jeg skal bare fjerne blokken, den der nødvendigste. Kan jeg nå den herfra? Ja, ja. Nemt. He is in the right place. Det er måske lige langt nok. Jeg skal være sikker. Åh, han gjorde det. Åh. Bare sådan en slavedreng. Jeg vil bare sende rundt fra den ene base til den anden. Det er mig. Man gerne vil lege med de store drenge. Det er rigtigt. Den er mig aldrig kønne. Jeg... Prøv lige at se, hvad fanden det næste er her. Hallo. Hej. Så skal vi have nogle hopper, siger du? De skal være, det skal være carved pumpkins. Har du... Det man siger ikke. Jo, Isko, har du, er han gået, eller? Ja, du, vi bruger to, det er bare to stykker jern, det er fint. Altså, vi siger nok, altså, jeg tror ikke, det er to, der kan gøre forskellen. Hvis det er så rib. Fuck, det lyder ulækkert. Ja, det er lidt glemt. Ikke ned nu. Du gør det ikke. Han gjorde det kraftedme igen! Ah, de... Ja... Oh. Good boy! Oh, det lille han tippede. Bliv der! Ja. Problemet er, at vi kan ikke lave to iron uden golden mere. Det er fucking sad, det er. Men deres texture er ret fed. Når de er ved at... Ja, når man sådan dræber... KØNNE! Altså, det vidste ikke, du så oven i mig jo. Hvad er det for noget? Jamen, det var da jeg faldt, ned, så gik du ud samtidig. Og så blokerede jeg dig i luften. Og så blev jeg skubbet. Ej, det er selvfølgelig heldigt. Okay. Hvad så? Mig er lige en blok, for jeg skulle lige flygte fra en tomme, men så var der diamonds og den der blok. Wow. Hacker. Simpelthen. Helt vejen. Nej, okay, jeg fik stadig mine 10, men jeg er Gucci. Ja. Hej Gucci. Jeg tror lige, den skulle til at løbe ud over igen. Jeg fucking løb hele tiden, mand! Er den der blok nede i minecarten nu, eller hvad? Det kommer den nu. Nå, okay. Jeg skriver bloks rundt om bagefter. Jeg troede, den parrede. Ja, og så placerer vi, bloks rundt om her. Hele... Sådan der, du skal lige ud her også. Det kan jeg lige gøre sådan der. Hvorfor er den ikke... langt ud der. Ja, det... Er det meningen? Mening. Okay. Ja. Skal vi bruge to stairs? Men det er super underligt. Ja, det er faktisk meget underligt. Stairs, jeg har tre. Jeg laver stairs. Okay. Nå, okay. Her bare giv mig stairsen. To stykker. Det er ladders. Nå for fan! Jeg laver stairs. Ej, det... Fucking hell. Det er selvfølgelig uheldigt. Hvordan skal I så placeres? Jeg er i gang. De bliver placeret lige nu. Nå, oveni. De bliver placeret samme sted. Vi tester det nu, er I klar? Okay, ja. Er du med op? Ja, vi skal lige sikre os, der ikke er noget, man kan spawne på. Det tror jeg ikke. Vi skal lige... Jeg ved ikke, om vi kan spawne. I kan også spawne... Kan... Jeg prøver at gå ud og slå på en, okay? Jeg kan skyde en. Du vil ikke bare have, at jeg skyder en? Det kan vi godt. Jeg skyder en af de små bitches. Det var her, okay, du skal, nej, jeg kan godt være køn. Okay, det skal nok slå ind, hvis vi får spure for god. Nej, ja, jeg gør det. Jeg går lige ud og teste. Jeg ved ikke, om vi andre må stå. Løb! Ja, de går nok efter dig. Altså. Ja. One lot. Der kommer de sgu. Her kommer de. Det ser fint ud, det ser rigtig godt ud. Okay. Hvor meget XP? What the fuck?
Jeg ser engang barn gå op. Nu står der 18. Nu står der 19. Nu står der 20. Før gik den bare op sådan 3 per gang. Må jeg prøve at stå der? Kan vi ikke få alle den der sorterer? Ja, okay. Tror vi skal have lavet et eller andet, hvor det er svært. Ja, svært det, ja. Ja. Ja, vi skal have lavet et eller andet sorteringssystem, men ja. Okay, jeg gik fra level 8 til level 30. Jeg er i level 30. Okay, jeg vil også gerne lige prøve at have nogle levels så. Men hvis jeg bare står hernede, så tror jeg stadig de... Hvad er det ikke der? Jeg prøver at stå lige bag dig. Hvorfor er det midt i sådan? Hvis jeg står her... Jeg får lidt XP. Jo, jeg får XP, okay. Ja, men det hakker sådan. Ja, lidt. I XP'en. Ja. Fordi det går for hurtigt, der kommer for meget XP. Nu går det sådan. Hvis du bevæger dig sådan. Og det her, det bliver så bare ved for evigt, til evig tid. Ja, okay. Jeg ved så bare ikke, hvad den der zombie laver der. Hvad så, bitches? Hvad ved I? Hvad ved I? Hvad er det, I vil, man? Nå. Okay, jeg optager lige hurtigt en outro. Skal vi skulle væk? Jamen det kan bare... Jeg kan også... Jeg kan bare det. Se, så fungerer den her farm skide godt. Nu fungerer den så ikke lige, fordi de er sure på Nufi. Og han står derovre. Så de vil gerne ind til ham. Men den giver altså masser af XP og hurtigt, og man får masser af guld. Vi skal så lave noget sorteringssystem også dernede. Sådan at vi kan få sværene væk, for det er ingen grund til, at vi har... men ud af det, så... Masser af XP. Så nu kan vi da bare enchantes løs. Nu skal jeg bare keep up med the diamonds. Og det bliver nok ikke lige nu. Men det er minor lesson en gang imellem off-cam. Når jeg ikke lige... Hej! Nå. Men sådan det fungerer på, hvis min teori skal forklare det. Det er noget med, at... Der er 24 minecarts. 25. Jeg rykker mig. Så. Der er 25 minecarts. Hvor står den inde? Nå, skal vi der noget? Okay. 25 minecarts. Og det gør, det er noget med, at der kan være max 25 entities, som er sådan host, peaceful, tror jeg det er. Og der går minecarts vist ind under. Så når de står der, så den sjette entity ting, eller der kommer, det bliver en dem der. Og så dør de. De suicider simpelthen, når de lander dernede. Så er lige nogle zombier engang, men det er godt, for de er her. Men det er simpelthen lige meget. Men jeg har så masser af XP. Og jeg døde ikke, mens vi lavede den her farm. Det er faktisk imponerende. Nu er vi døde to gange. For den er faldet ned. Men ja. Sådan er det. Det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, smid en like. Hvis I vil se mere Minecraft i fremtiden, så husk at abonnere på kanalen også. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Så må I bare have det godt. Ej.